Og se, nu kunne jeg jo næsten i det uendelige, eller i hvert fald meget længe, blive ved at hive diverse eksempler frem på det ene og på det andet. Alene sådan den der oversigt med de 20 fraktioner, af den fremgår det jo altså uden videre, at der er mange forskellige ting. Og det fremgår vel uden videre, også selvom det ikke altid lige er lige gennemskueligt, hvad det er. Jeg lige mener med en overskrift på en af mine kasser, i nogle tilfælde giver det sig selv i andre, der er det måske i højere grad mine egne små hjemlavede udtryk. Men alligevel, man får et indtryk. Og altså, selvfølgelig så kunne jeg nævne en masse ting. Jeg har været rundt om det med i det danske med de der Olofsen-plader fra 80'erne, hvor jeg ved det ærligt talt ikke, men jeg tror, det er sådan nogen, der er på vej ud i overhalingsbanen, altså ud fra den betragtning, at det var et lille selskab. Og der er sådan nogle ting som Jørgen Svare, der har altså tidligere været klarinettist i Papa Boo, men så lavede sit eget orkester, hvor der har jeg en del af de Olofsen ting fra 80'erne, han lavede der. Og sådan nogle ting. Eller gå endnu mere ned på mikroplanet. Og i nogle tilfælde er der nogle enkelte udgivelser, der kunne siges en hel masse om. Jeg har for eksempel en CD med en fyr, der hedder Sam Crane. Det er sådan noget moderne kompositionsmusik. Og det var en, jeg købte over et sted på nettet, der hedder CD Baby, som sådan meget, det er sådan meget alternative og små udgivelser, hvor det ikke lige er de der ting, man måske lige har hørt om, hvor jeg så blandt andet havde købt den, og så fik jeg min sendt en e-mail fra ham, hvor han takkede mig for, at jeg havde købt hans CD, og det var jeg altså den første i Skandinavien, der havde gjort, og det var han da sådan lidt interesseret i, og ville også gerne vide om jeg måske var i familie med komponisten Carl Nielsen. Det måtte jeg jo så skuffe ham med, at det er jeg ikke. Men jeg skrev det tilbage og spurgte så, jamen altså vil det sige, at så er der altså en CD her, som jeg er den eneste i hele Skandinavien, der har. Og så skriver han så tilbage, at altså han havde sådan en eller anden komponistven, som han udvekslede ting med. Men altså, så vidt jeg kan forstå på det hele, så findes der altså kun 2 eksemplarer i hele Skandinavien af den. Og det ene, det er altså det, jeg har. Og sådan kunne man, altså der er vi nede på mikroplanet med den enkelte udgivelse, så kan man begynde at tale om noget inden for de forskellige fraktioner, ikke? Og så kan man så zoome helt ud og tale om det store overordnede. For eksempel er ud over den der lineære ting, der er indbygget i arkivet, så er der faktisk også en cyklus i det, at den begynder med en gammel 78'er med Riders in the Sky, og den slutter med en 2008 version af Riders in the Sky. Så at hvis man netop har gjort det, som jeg jo netop har sagt, man kan egentlig hoppe ind alle vejen. Og nu kan jeg jo tage noget af det, vi har snakket om. Ja, for eksempel Danish Progressions. Hvis man siger, jamen sådan noget med alternative danske udgivelser, og sådan noget eksperimenterende musik, og hvordan har det egentlig været gennem tiderne herhjemme? Det er jeg meget interesseret i. Jamen fint, så hop ind der. Og så kunne man naturligvis spørge, jamen hvad så med alt det, der kommer før? Så får de jo slet ikke det med. Jo, bare roligt. Så kører de bare frem til enden, slutter med Riders in the Sky, og kan altså så hoppe direkte tilbage til begyndelsen, og tage fat nøjagtigt, hvor den slipper i den anden ende. Så er der også den cyklus i den. Ja, og alle sådan nogle ting. Ikke? Og det er det, jeg siger, det er, man kan gå ned i at tale om den helt enkle, specifikke udgivelse, eller man kan brede sig mere eller mindre ud, og man kan gå helt op på det overordnede plan. Og jeg kunne blive ved at sige en hel masse. Og jeg begynder måske at føle lidt, at det bare er at sidde og sige en hel masse, og slynge en masse ud. Og så vil jeg sådan hellere ligesom her lægge op til at sige, jamen spørg. Kom med nogle spørgsmål, og så svarer jeg på dem. Fordi at bare sidde og snakke øst og vest, og så har jeg også den her, og så har jeg også den her. Og der synes jeg måske, det er bedre at ligesom lægge op til at sige, spørg. Spørg mig. Om det er det, du vil vide,
Og så svarer jeg på det. Så sår han et